Bilagstræning. Det her bilag er egentlig mest tænkt som et af de hjælpebilag, man vil bruge i sin eksamensforberedelse. Jeg har tegnet et kredsløb, og der er en modstand. Jeg vil fortælle her, modstand måles i ohm, og når kredsen er sluttet, som den er her, så løber der en strøm. Strømmens retning går fra plus til minus, og i virkeligheden er det selvfølgelig elektroner, der bevæger sig fra minus til plus. Og når den elektriske strøm løber gennem en komponent, så bliver der afsat energi. Hvis det er en modstand, der sidder, en resistor, så vil det blive til termisk energi. Vi kunne også have en pære, den ser sådan her ud. Så vil det blive til varme og til lys. Vi kunne have en motor, så vil det blive til mekanisk energi og nok også til termisk energi. Men hver gang der er modstand, ja, så bliver der afsat elektrisk energi til en anden energiform, eller der sker en energiomdannelse. Jeg vil måske også nævne, at ja, vi regner altid med, at der ikke er nogen modstand i ledningerne, men i kobberledninger er der en lille modstand, og det betyder reelt set, at der faktisk sker et energitab også i vores ledninger, og dermed et spændingsfald i ledningerne, men det egentlig kun rigtig har nogen relevans, når man transmitterer strøm, altså over lange strækninger, som for eksempel fra et kraftværk og ud til borgerne og virksomhederne, som skal bruge strøm.